Goddag og velkommen til. I dag der skal vi snakke om CPU'er. Den lille bitte bitte dims på dit motherboard, som er ret vigtig. Jen, du ved en lille smule mere om det her, end jeg gør. Så vil du ikke tage mig igennem, hvad er en CPU? Ja. Altså en CPU i sig selv er jo egentlig bare en samling af transistor, som er sådan en binær port, der laver 0 og 1 taller. Mm. Og hver CPU består så af virkelig, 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 virkelig mange transistor inde i, og så en hel masse andre former for core, flashes og alt muligt. Vi skal ikke gå for teknisk noget i det, men i princippet så går den ind og læser den kode, der er i dine programmer, i de her 0 og 1 taller. Ja. Og omdanner det til noget, der er brugbart for os som forbrugere af det. Man kan kalde det lidt af en hjerne. Det kan være mange forskellige applikationer, man bruger CPU'en til, men i bund og grund, så har man brug for en CPU i næsten alt. Eller en processor i sig selv. Det behøver ikke være en CPU helt for sig selv, men der er simpelthen en CPU i næsten alt. Der er en CPU i vores mobiltelefoner, der er i biler, der er i vores computere. En processor, det er vigtigt at sige, ikke en CPU. Nej, en processor. En processor. Og det er jo også en del af forklaringen på, hvorfor vi lige pludselig stod her for ikke så lang tid siden, og globalt set havde svært ved at skaffe CPU'er. Ja. Fordi, hvad er det, der er inde i sådan en CPU? Den måde, man laver CPU'er i dag, det er igennem silicium, eller silica, som er en råvare, at der er minimum sand, som skal smeltes om til noget igennem en foundry, igennem metalraffineri, som laver sådan kæmpe store, ja, en metalblok af det her, ja, som så bliver skåret ud i sådan masser af små skiver. Uh-huh. Lige præcis det her silica, silicium, det var virkelig svært at få fat i på et tidspunkt. Faktisk kommer en tredjedel af det ret tæt på her i Danmark. Det kommer op fra Norge af. Derfor er det så rige. Mm. Eller det olie? Kan andet også. Okay, nå, spændende. Og det skal jo så sendes fra Norge, ned til der, hvor de så laver det her kæmpe blokke. Ja. Og største del af det bliver lavet i Taiwan, af dem, der hører til SMC. Og okay, så kom der så lige hele det her logistikproblem bag som det. Som vi har en video om, der forklarer omkring det. Det er en meget lang og kompleks fortælling. Så der var noget, der skulle sendes og slået til dem, og der var noget, der skulle sendes tilbage fra Taiwan af, ud til de endelige chipproducenter, som så skulle lave det om, og hele den her kæde her er bare blevet skubbet tilbage, og skubbet tilbage, og skubbet tilbage, og produktionen ligger i rigtig høj cap. Og det, som du siger, man skal både bruge processer i en CPU, men vi skal også bruge det i grafikkort, vi skal bruge det i telefoner, i flere og flere biler, intelligente køleskab. Der er kommet så mange ting, der skal bruge de her processer, og der er ikke særlig mange, der producerer det. Nej. Det er der faktisk ikke. Der er faktisk en god portion af det, men de to største, som står for ca. 70% af det, som er til SMC, den andre er Samsung, og så er der en hel masse andre små, som laver sådan, som hedder ARM-chips, og sin processor, der kører på en anden bit-type. Så det er det, som der er inde i den her, sådan en lille bitte dims? Ja, den er faktisk inde bag den der plok her. Der sidder silicium, som er det her vigtige. Ja. Hvorfor er det, man bruger det? Hvorfor er det, der er godt? Man har fundet ud af, at når man sender strøm igennem det silicium, at man kan lave de her transistorer rigtig små. Så vi er tæt på 4 nanometer transistor. Nu siger jeg 4 nanometer, det er sådan der, det er næste step, men vi er så i dag på 7 nanometer for AMD, hvis vi snakker på processor i computer, og 10 nanometer for Intel. Okay, så det er altså, det er sådan lidt mundfuld, men også vildt interessant, altså sådan det forstå. Ja. Hvad er det her, det består af? Fordi de virker så passelig på dem. Ja, det er altså så meget på dem. Og de findes i nogle forskellige generationer, der findes nogle forskellige tal. Kan du ikke lige forklare det til mig, som om jeg var en, der ikke forstod noget som helst her? For det gør jeg ikke. Jeg først satte hen og kigge på, hvordan er det, man bruger CPU i computer. Hvad bruger man det til? Og hvad er ens user cases, hvad er ens behov for processer. Og der har begge de store campers, altså Intel og AMD, som er der, hvor alt til computer bliver bygget fra. Altså enten har man Intel, eller tager man AMD.
medmindre man har Mac, som så har noget tredje, ja, der har M1, men det går vi ikke ind på hele det dagen. Det snakker vi ikke om. Så, hvem bruger Mac? Ja, præcis. Ja. Så vi har AMD, vi har Intel. Det er det, folk kender. Det tror jeg, de fleste også kan være med på. Og de har simpelthen valgt at gøre tingene ret let for os. Lidt ligesom Nvidia og igen AMD med deres talrækker. Som man kan se i den video, vi har lavet om grafikkort, der snakker vi nemlig også om det her med inddelingerne. Så det, de har gjort på det letteste, er, at de har kaldt noget for i3 for Intel. Det er ligesom entry level. Det er der, hvor der er færre score. Man har ikke brug for den store processorkraft. Mm-hmm. Man prøver måske til at se film på sin computer, browser, internet, og spille nogle meget lettere spil. Eller noget, der ikke har brug for masser af CPU. Så har man sådan noget, hvor der er brug for endnu flere cores, men ikke har brug for en hel masse forskellige applikationer på samme tid. Det er det, man kalder for i5'er. Mm-hmm. De ligger på omkring 8 cores, og hvis man så skal op i noget højere, man bruger rigtig mange forskellige applikationer på samme tid, så man bruger for flere cores, og så har de Intel 7'er, i7'er, mm-hmm, og så er der så til de allerstørste, hvis man virkelig har brug for alt, så er der noget her i9. Hvis vi kigger på AMD, så er det faktisk gjort meget ens, ligesom Intel. De har kaldt deres entry level for Ryzen 3, ligesom Intel i3'er. Ja. Deres midrange har de kaldt for Ryzen 5, ligesom i5'er. Ryzen 7, ja, så har vi så... Og Ryzen 9. Lige præcis. Okay. Så det er sådan, man ligesom vurderer, hvor stor den hvor er. Hvor stort behov man faktisk har. Hvor stort behov man har. Ja. Okay. Fordi der er jo så generationer bag dem. Ja, det er det næste. Ja. Ryzen er jo selv, den er kun 3 generationer gammel. Okay. Kun. Det er så over 6 års tid nu. Så lad os fokusere på Intel, fordi det tror jeg, de fleste kender. Ja. Der har vi... Der har de gjort det meget lettere. Der startede de faktisk med deres første generation af Intel i3'er. Lad os tage den. Mm. Man kalder den 1000. Ja. Anden generation 2000. Tredje generation 3000. Smart. Og i dag er smart vi faktisk... Intel. Ja, det... Tak for det. I dag er vi så op på 12. generation, og jeg har faktisk taget en enkelt af den måde, for der er faktisk en stor spring imellem 11. og 12. generation. Jan, kan du fortælle mig, hvad de der forvirrende bogstaver står for? Der er faktisk rigtig mange forskellige suffixes, men det vigtigste for os at vide, det er, om det er en, der kan overclockes, eller om det er en med eller uden internt grafikkort. Ja. Fordi man kan godt lave en computer kun med en CPU i, og ingen grafikkort, hvis man slet ikke har brug for det. Vi har også lavet en powerboard-video, hvor vi tester en af de maskiner med det integrerede grafikkort, og så med det billigste grafikkort, vi har. Så en god måde at læse de her suffixes på er, hvis der ikke er noget sådan basic, der er ikke noget i det, at det er en overclockable, så for Intel hedder den K, for, X, for AMD så hedder den X. Ja. Så godt. Har AMD sådan noget, der hedder XT, det er, hvor de har de her bedste processer. Det har noget at gøre med de her metalplader, hvordan de bliver skåret, og hvordan de bliver læst, for der er faktisk en ret stor fejlprocent på dem. Men dem, der er bedst, de får lov til at få en XT. Okay. Og så har de lige 100 MHz mere. Nå, hvor sjovt. I sig selv. Okay. Så er vi ind på Intel, noget der hedder F. Ja. Som betyder, at den er uden grafikkort i. Okay. Så en KF, som mange af vores ting hedder, det er noget, der kan klokkes, overklokkes, men det har ikke et integreret grafikkort. Ja. Det vil sige, at man skal bruge et dedikeret grafikkort fra Nvidia eller AMD. Og det har Radeon. De fleste. I hvert fald dem, der køber maskiner hos os. Ja. Der vil være en grafikkort i. Okay. For AMD så har de kaldt det APU'er, som er deres processer, hvor der både er cores til hjernen, og så er der også en cores til grafikkortet. Mm-hmm. Og dem kan man læse på, at der er G bagved. Et G. Som står for grafikkort for dem. Så X betyder overclock, XT er lækker kvalitet, G betyder integreret grafikkort hos AMD. Og hos Intel, F betyder integreret grafikkort, uden grafikkort. Ja. Og K betyder, at det kan klokkes. Ja. Nemt. Jeg har lige været nede og lave en test, en powerboard test, hvor vi testede en i 12'er, eller en 12 generations i9'er, op mod en efter generations. Kæmpe forskel. Ja. Rigtig interessant. Så det kommer også an på, hvad for et program man bruger det her.
Og der er også nogle tidspunkter, hvor en AMD er både en Intel, og en Intel er både en AMD. Ja. Det har noget at gøre med IPC'er, og det var mange instruktioner per cyklus, okay, en CPU kan. Og jo hurtigere den kan køre de instruktioner, jo bedre er den også. Så derfor, bare for grund af en gammel i5'er har 4800 GHz, og en nyere i5'er har 4700 GHz, så kan det være, at dens instructions per cycle, altså IPC'en, er hurtigere. I den nye. Okay. Så selvom gigahertz står som noget højere, så kan den nyeste generation godt være hurtigere. Okay. Så gigahertz betyder ikke alt. Nej, okay. Nå, spændende. Okay, men så hvis vi har en processor, en i3'er, ja, der er, nu skal jeg lige ud i pap, også for jeres skyld, mest for min egen, en i3'er, der hedder 11.000, så er det fordi, det er den 11. generations? Lige præcis. Og så hedder den 300? I mange tilfælde, ja. Så 11.300 vil være en 11. generations i3'er? Ja. Og de nye hedder, den jeg testede i Powerboard-videoen, det var en 12.900. Så det var en 12. generations i9'er. Ja, men det passer ikke altid på de sidste tal der. Okay. For eksempel hører Intel i5'er 11.400. Ja, det er lidt dumt, men... I havde også lige før Intel. det var tæt på, men det var ikke helt. Ja, så derfor skal man ikke altid stå på de sidste tal. Okay. En core er jo, hvad er de her? Hvad er de her silica foundries? Når de bliver skovet og lave en transistor count på. Mm. Der kommer nogle transistor på, så bliver bygget sådan nogle små firkanter af dem, med alle de her transistor i. Jo flere af dem, man har sat sammen, jo flere cores har man. Så inde i den her, for eksempel, der er der fire af de her plader, små firkanter, hvor transistoren er blevet bygget ind i. Den her i5'er har fire? Den der har seks. Den har seks? Ja, okay. Lige præcis den, du holder nu. Lige præcis den, jeg havde. Ja. Godt. Og den har så seks af sådan små firkantede processor units inde i sig, ja, som er cores i sig selv, som så læser sammen. Okay. Der er noget mere teknologi inde i det. Vi snakker lidt om RAM caches og sådan noget her, altså cache-form. Jeg tænker, at det er meget kompliceret at gå ind på, men der er en bibliotekar også inde i den her, der ligesom bestemmer, hvor skal arbejde, hvilken af de her cores skal arbejde på hvilket tidspunkt. Ja. Og noget, som også gør, at hver cores kan lave dobbelt instruktion. Som wow. Er det, man kalder hyper-threading. Så det er ikke bare lige sådan at bygge sådan en her? Nej, det er selv. Det. Okay. Så selvom den her, den har 6 cores, mm, så har den faktisk 12 på en måde, fordi den kan dobbeltlæse. Er det det, man de kalder tråde eller threads? Lige præcis. Så 6 cores er altid, og så er det altid det dobbelte. Så 6 cores, 12 threads. Ja. Det fungerer på en helt specifik måde, men hvis man kigger på en transistor, som kan læse et tal, eller et nultal, eller efter hvad den, om den er åbnet eller lukket, så er det faktisk gjort sådan, at den også kan læse det omvendt på samme tid. Det er den multitasker. Så den multitasker dobbelt på den måde der. Okay. Det er ikke alle, der kan gøre det. Nogle cores kan ikke hyper-thread. Hvornår er det vigtigt med en stor CPU? I dag er der rigtig mange, der streamer. Ja. Når man streamer og spiller spil på samme tid, ja, så går den jo ind og har brug for nogle cores. Og nogle spil har brug for fire cores, nogle spil har brug for flere, nogle har kun brug for én. Mens din streamprogram også har brug for nogle cores i sig selv. Så det den gør ved at have flere cores, at du kan sætte forskellige opgaver afsted til de forskellige cores, som så vil sænke det her, som jeg vil kalde bottleneck, altså stresset på de her transistor. Ja. Det vil sige, at jo flere cores du har, jo flere programmer kan du faktisk køre på samme tid. Og der er streaming et rigtig godt eksempel. Ja. Og det er der, vi går og siger, er du en streamer, så kunne man godt bruge endnu flere cores, og der plejer man at sige førhen, at man siger Intel i 7'er, eller Ryzen 7, ja, til at streame og spille på samme tid, fordi så har du ikke en sted, hvor at din ene core bliver fuldt belastet, nej, okay, men det bliver spredt ud på flere. Okay. Vi forholder os jo ofte til Counter-Strike her i huset. Vi har en del Counter-Strike-hold, som jeg skal nyse. Vi servicerer jo en del af de største Counter-Strike-hold, skal levere computer til dem. Og der ved jeg, at der er
der er ret store krav til CPU'erne. Ja. Hvor andre spil måske mere er tunge på grafikkortet, eller kræver mere grafikkortet. Lige præcis de her pro-spillere, de har det med at sætte deres grafik helt ned til, ja, til det laveste. Ja. Fordi så kan de få flere FPS ud af det. Og det, der så bestemmer FPS'en så, er hvor hurtigt din cores er. Og i Counter-Strike, siden det er så et gammelt spil, så kører faktisk på single core threading. Okay. Det vil sige, at den læser ikke, at der er en hel masse forskellige cores. Okay. Den bruger kun den ene til Counter-Strike, så det er vigtigt, at den ene core er rigtig god. Så betyder det, at du får mere ud af en nyere generations CPU, eller er det... Det gør du. Vi snakkede før om gigahertz, men i PC'erne, som er det, der bestemmer, ja, hvor hurtigt den læser det, jo nyere generation CPU du har, jo hurtigere den i PC'er. Så hvis man kigger på en i7'er fra sidste generation, så kunne du måske få 400-500 fps. Kigge på en nyeste generation, så kan du måske få 500-600. Så lige 100 fps mere, bare på den ene kurs, bare på grund af IPC'en af SDU med, okay, med 19%, tror jeg faktisk, okay, er fra den sidste generation til nyeste på Intel-siden. På Intel-siden, selvfølgelig, ja. Okay. Og der er også lidt forskel på, at du så en Valorant-spiller, så er IPC'en, den måde, den læser det her på, faktisk både på AMD. Der er så kommet optimeringer hen og i vejen med de, nye, med de gamle spil, som så kan tage noget af loader ud på flere cores, men det er en specifik, der arbejder hårdest. Wow. Altså, jeg bliver sådan blæst over her. Nu er vi kommet igennem en masse ting, vi har slet ikke haft tid til at kigge sådan ordentligt på, hvad vi har liggende her foran os. Det her, det er der, vi startede. Ej, det er ikke der, vi startede. Det er ikke, men, det, vi startede. Nej. Men den her er fra, det er en CPU fra 93, 94? Ja. Der havde man en helt anden connection i motherboardet. Det minder faktisk lidt om vores PC-connection, som vi har i motherboardet her. Ja. Alle CPU'er, de skal jo forbindes til et motherboard, som ligesom er kroppen. Nu tager lige det her. Ja. Ja. Og det her er specifikt en, der er lavet til AMD. Mm. Det kan man se på, hvordan det her er sat op. Der er to forskellige måder, de connecter på, men bund og grund er det samme. Der er nogle forbindelser, der er hernede, og så er nogle forbindelser, som er på CPU'en, og de skal lige connectes. Okay. På Intel, så er den faktisk omvendt. Og der er ikke plads til den her, det kan jeg allerede godt se nu. Den er simpelthen for stor. Den er, og ja, det er den her også. Hvad er det, har liggende her? Her er vi ude i noget af det allerstørste, man kan få i øjeblikket. Ja. Det her er i princippet to CPU'er, der er sat sammen. Så den her, specifikt den vi har her, har 32 cores. Det vil sige, den har 32 de her små firkantede transistor-chips. Ja. Det er en Threadripper. Ja. Den sidder i vores største maskine. Ja. Hvad bruger man sådan en her? Altså, du havde også en nærmest en skuffe, du kunne sidde i, så man kan sætte mange af dem her i? Nej. Nej, okay, det var bare til at holde. Det var bare til at holde den. Okay, trods alt. Det var bare den her. Okay. Jeg har haft lidt flere af dem. Jeg blev lidt bange for, at man kunne sætte fire af dem her ind i sin computer. Du kan faktisk sætte to i nogen. Du kan to af dem her. Ja. Så du kommer op og får 128? Ja, og der findes faktisk nye generationer af Threadrippers, som er oppe på 128 cores i en enkelt af den her. Holy moly. For det meste så bruger man sådan mange cores til mere professionelle applikationer. Ja, som hvad? Som 3D-planter. Okay. Filmstudier bruger det til at kunne lave 3D-grafik i deres film. Ja. Jo flere cores du har i de her, jo hurtigere kan du lave en rendering. Det kan også være, at man bruger det i en server til spil. Ja. Fordi servers til spil er jo sådan set en spil-applikation, som kører i sig selv. Mm-hmm. Og jo flere instanser det, du prøver åbner, jo flere cores har du brug for. Okay. Og hver cores kan så tage alle de her spillere ind, og så sætter den så en, lad os sige, en Counter-Strike-map. Mm-hmm. Kører på en procentdel af coren, mm-hmm, og jo flere maps, du vil have åbent på en, jo flere cores har du brug for. Okay. Så der er en del forskellige, ud over gaming, er der relevans i forhold, ja, til... Så det her er det meget mere professionelt level. Hvis man som almindelig consumer så, og tænker, at jeg skal have den der, fordi jeg skal spille Counter-Strike. Det må man gerne. Det må man gerne, men så har man ligesom overskudt sit budget i forhold til, hvad man egentlig har brug for. Ja, det tror jeg godt, vi kan tillade os at se. Det kan være, der kommer en ny version af Counter-Strike om... Som har brug for 128 cores. Ja, præcis. På et eller andet tidspunkt, så sker det. Altså, ja, det, den teknologi, den udvikler sig konstant. Det er også derfor, vi ser de her generationsskifter konstant. Ja.
Og der er det jo rigtig fedt, at vi har to konkurrenter. Som kan blive ved med at skubbe til hinanden. Ryzen var inden for de sidste 2 år markedsleder på de her benchmarks. Og så indtil nu kom ud med deres 12. generation, som lige slår dem en lille smule. Spændende. Og så får de lov til at slås frem og tilbage. Let them fight. Hvor er vi i forhold til andre? Kommer der nogensinde andre spillere på markedet? Jeg ved, at du nævnte, da vi snakkede, da du lavede grafikkortvideoen, at der var Intel i gang. Intel på vej ind på det marked. Det er der jo. Kan vi forestille os, at der kommer nogen? Der er nogen i forvejen. Der er dem, der har ARM-chips, som er en anden form for bit-læsning. En, der gør det godt på den del, er faktisk Apple. Ja. De har deres egen processor, som hedder M1. Kører på en helt anden teknologi. Så det, der har de faktisk gjort rigtig godt på Apple-siden, fordi der har de været inde på hardware-siden og software-siden og arbejdet sammen for at lave det. Ja. Og det er sådan lidt der, den ligger i, hvorfor kommer så ikke nogen nye ind for Microsoft eller Linux. Der er noget samarbejde, der kræves mellem de her to, og det er bare mere bekvemt for Windows og for Linux og den type OS'er, at arbejde med nogen, man kender, i stedet for at skulle komme med en helt ny form for teknologi. Så vi kommer nok ikke til at se nye spillere. Medmindre Elon Musk, han beslutter sig for at smide 100 milliarder efter sådan et projekt. Jeg tvivler stærkt på det. Men vi ved jo aldrig med teknologi. Der skal jo ske et eller andet helt sindssygt for det her. Ja, så er vi ude i at snakke et teknologisk gennembrud i måden, man gør det her, hvis der skal komme en ny spiller. Ja. Ja. Og nu, når vi snakker om Mac, som laver software og hardware sammen, så er faktisk noget af det, vi har set med den nyeste generation af Intel, som vi har her. Mm-hmm. Hvis man lige lægger de to op mod hinanden, så er der en ret stor størrelse forskel mellem de to. Det er den nyeste. Det er den nyeste. Det er en gammel. Og der har de gået ind i et samarbejde med Microsoft og lavet en ny form for instruktionsprogram. Lad os kalde det, som kan gå ind og læse kurs på forskellige måder. Ind i Windows. Ind i Windows. Ja. Gennem noget timing af CPU'er. Mm-hmm. Så Intel har været inde og lavet 2 forskellige CPU'er, 2 forskellige cores inde i den her. Så vi har noget performance cores, og vi har nogle efficiency cores. Det her har været det måske mest komplekse emne, men også et emne, som der er komplekst. Altså, der er meget, man kan snakke om. Jen, du er som altid klar til at levere på det her. Jeg elsker det. Man kan godt læse mere om de her ting på nettet. Ellers kan man altid også skrive til os, hvis man har yderligere spørgsmål. Hvis man er interesseret i sådan noget her, så synes jeg, at man skal gå og kigge efter de materiale, der findes på nettet. Der findes rigtig meget materiale på nettet. Ja. Med historier på, hvordan man er kommet fra den her til den her. Hvordan nogle af computerne lige så engang. Og hele det her med binære transistorer. Rigtig spændende. Hvis man er til det, hvis man godt kan lide at læse om binære transistorer, så foreslår vi, at du læser om det på nettet. Tak fordi I kiggede med. Hej.